Judix, Judix, Judix. Du har mistet din hest i Minecraft, og du har ikke engang lavet en begravelse til den. Fly er ikke længere i blandt os, og det er bare som om, du er ligeglad. Vi forventer i hvert fald en begravelse, fordi ellers så gider vi simpelthen ikke at følge med på din serie mere. Det kan simpelthen ikke være rigtigt, det her. Fly har båret rundt på dig i 5 episoder af din serie, og hjulpet dig fra A til B i længere perioder. Du har ikke engang gjort det mindste for at overveje en begravelse til Fly. Puha, jeg burde skamme mig, var drenge og piger. Men fair nok, I får jeres vilje. I dag så skal vi simpelthen begrave Fly, og vi skal lave et lille minde til Fly, så det er simpelthen det, som vi skal i dag. Savner I alle sammen Fly? Ja, jeg kan godt forstå jer. Jeg har dog hørt en lille fugl synge om, at hvis man abonnerer på kanalen, så er der en lille bitte chance for, at Fly måske kommer tilbage. Who knows? Der er ikke rigtig nogen, der ved det. Men jeg har bare hørt nogen sige det i hvert fald. Så hvis I ikke er abonneret endnu, så skynd jer lige ned og abonner på kanalen. Det vil være mega nice at have med i hvert fald. Og så kommer Fly måske tilbage i fremtiden. Altså, who knows? Det kan jo være, at Fly lige pludselig genopstår for de døde, når vi har begravet ham. Hende. Jeg ved ikke, om det er en ham eller en hende. Men det kan i hvert fald være, at Fly simpelthen genopstår, hvis I altså går ned og abonnerer. Så skynd lidt ned og gør det. Og ja, lad os egentlig så bare komme i gang med den her video her. Hvad så alle sammen, og hjertelig velkommen til endnu en ny video her på kanalen. I dag så sidder vi simpelthen endnu en gang inde på Prank Wars serveren, og I har taget rigtig godt imod den her serie på min kanal. Det betyder virkelig, virkelig meget. Tusind tak i hvert fald til alle jer, der følger med på den her serie her. Det er mega, mega nice at se i hvert fald. Inden vi lige starter, så kommer dagens subscriber, som altid lige op på skærmen her. Hvis man godt selv kunne tænke sig at blive dagens subscriber, skal man altså bare lige skynde sig ned på den røde abonnerknap, og så tryk på den, og så tryk på klokken lige bagefter. Så skynd dig ned og gør det, hvis du er ny. Det vil være mega nice at have dig med på kanalen i hvert fald. Og så går du heller ikke glip af nogle videoer i fremtiden. Hvad i alverden sker der her? Der er en person på besøg i min base. Hvad gør det her lige ude på? Det ved jeg simpelthen ikke. Hvorfor har du kun én lama med? Det forstår jeg ikke helt. Er det ikke noget med, at hvis jeg nakker den her egentlig, så får jeg et lead? Jeg ved faktisk ikke helt, om man kan nakke den. Skal vi prøve at nakke ham? Jeg prøver at nakke ham her. Jeg ved godt, at jeg bliver spyttet på og så videre. Men det eneste, man skal, det er egentlig lige at tage leadet, og så skal man egentlig smutte ud af den her chunk her, og så kan man komme tilbage, og så kan den godt lide en, den her lama her. Så det tror jeg lige hurtigt, vi prøver. Og så kan vi lige se, om lamaen kan lide os igen. Jeg håber, du må ikke spytte på min båd. Nu stopper du. Vi skal faktisk også ud, og jeg vil ikke sige finde en ny hest, men jeg vil sige prøve at genopleve Fly, fordi vi har brug for en hest. Og ja, det kan jo være, at man kan genopleve Fly, men kun hvis man abonnerer på kanalen. Så hvis I ikke har abonneret endnu, så skynd jer ned og abonner. Det er den eneste måde, man kan få Fly tilbage på. Det ved jeg i hvert fald. Sådan fungerer Minecraft-reglerne i hvert fald, at man ligesom skal abonnere. Okay, tror I, vi er langt væk nu? Det håber jeg lidt, vi er. Nu prøver jeg lige at sejle tilbage her for at se, om lamaen stadigvæk er sur. Nu bliver det spændende. Lad os prøve at se her. Wow, hvad sker der her? Hvad var det for en sound? Men hvad? Er lamaen væk nu? Nej, lamaen står der stadigvæk. Okay. Alright, lad os prøve at se, om den er sur. Spytter du på mig, lama? Nej, den er ligeglad, den ikke? Den er ligeglad. Yay, okay, vent, den anden lama er hernede. Vent, betyder det så, at der også er en lead hernede? Nej, okay, der er ikke nogen lead. Jo, der ligger en der! Ah! Oh my god, vi har 2 leads nu. Nice, okay, perfekt. Okay, jeg har slet ikke været hernede i den her grotte her, faktisk, overhovedet. Hvordan kan... Okay, vi kan ikke komme op. Oh, vent, det kunne vi godt. Okay, hvordan? Nå, okay, det giver mening. Nå, vi har altså 2 lamaer. Skal vi lige lave en lille bitte hjælpemanøvre til den her? Så, nu kan du komme op. Ikke, ven? Kom så. Kan du blive med op her? Så, kom så. Ja, sådan siger en lama. Det er nemlig rigtigt. Godt sagt. Okay, jeg tror lige, vi bliver nødt til at sove. Og oh my god, hvad er det her? Tryk for en gave? En gave? Altså, jeg ved ikke helt, om jeg er så tryg ved det her. I don't really know. Skal vi prøve lige at tjekke, hvad der er i dispenseren? Fordi jeg tror, hvis vi trykker på den, så kommer der nok højst sandsynligt TNT. Fordi det er den eneste prank, jeg lige kan komme i tanke om med en dispenser. Skal vi prøve lige at tjekke? Lad os lige se. Okay, jeg tjekker. Der er cobblestone indeni. Okay, så hvis vi trykker på den her, så kommer der cobblestone. Oh my god. Ej, jeg er så dum. Jeg er så dum. Nej. Ej, jeg er så dum. Legit, jeg er så dum. Det gjorde jeg simpelthen bare ikke. Oh my god, jeg tjekkede ikke engang, hvad der var inde bagved. Ej, jeg er så dum. Seriøst. Hvorfor i alverden? Åh, mand. Okay, nå. Jamen, jeg tror lige, jeg faldt i den fælde, som der var meningen skulle ske. Vi kom altså til at springe ned og tænde i vores eget hus. Det var super smart af mig, at vi lige blev pranket der. Okay, vi starter godt ud. Jeg tror, jeg lægger mig til at sove nu, fordi værre kan det jo ligesom ikke rigtig gå, end at vi lige springer huset, eller ja, den her base i luften med TNT. Okay, det der, det lapper vi altså en anden dag. Det bliver ikke lige nu. Det gider jeg simpelthen ikke. Vi lægger lige alt det her herind, fordi vi skal faktisk lave en gravsten til Fly. Og jeg ved ikke helt, hvordan vi skal gøre det. Vi har en masse forskellige ting og sager herinde i de her kister her. Og jeg tror, det man skal gøre, det er egentlig bare at tage lidt af alt det gode, vi har. Lad os prøve at se, hvad har vi overhovedet? Vi har, vi må have noget herinde, har vi ikke det? Okay, der har vi alle vores diamonds. Har vi andet? Vi har ikke rigtig andet, har vi? Vi har kun diamondsene derinde. Jeg ved simpelthen ikke, altså de her lamaer der, de er super irriterende egentlig. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg vil beholde dem. Okay, lad os prøve at se, vi har noget redstone, vi har noget lapis. Vi kan selvfølgelig godt bruge noget lapis til det. Jeg ved ikke helt, hvad vi ellers skal bruge.
Vi har altså ikke særlig mange ting, som jeg kan begrave med. Vi kan selvfølgelig begrave med nogle diamond bukser. Det kunne vi godt. Vi kunne godt begrave Fly med de her diamond bukser. Og det her, det skal også være på gravstenen. Der skal også være magma blocks, for ligesom at symbolisere, hvordan Fly døde. Ja, det snakker vi ikke mere. Ellers så ved jeg ikke helt. Jo, vi skal selvfølgelig også have nogle blomster. Det ville være ret pænt, så vi tager lige nogle blomster. Lige nogle her også. Og mere tror jeg egentlig som sådan ikke, jeg har, som vi kan dekorere Fly med. Måske en kiste til ligesom, ja, man ligger jo, altså, I ved, når der er nogen, der dør, så lægger man jo personen ned i en kiste. Nå nej, men det gør man ikke, fordi Fly brændte jo. Ja, whatever, vi ligger en kiste alligevel. Så ligger vi en sadel ned i kisten og noget læder. Ja, fordi, you know why. Og så skal vi selvfølgelig også lige have noget hø. Så vi lægger en stak hø ned til Fly også. Det er altså det, som vi begraver Fly med det her. Det synes jeg virker super godt. Okay, vi gør det simpelthen oppe på toppen af bakken, fordi, ja, fordi så er Fly simpelthen tættere på himlen, end den er på helvede. Og det skal selvfølgelig ikke være rigtigt, at Fly er begravet tæt på helvede. Så vi begraver simpelthen Fly heroppe på toppen af bakken, fordi Fly er selvfølgelig kommet i himlen. Det ved vi godt alle sammen. Okay, så jeg tror, vi laver en lille gravsten heroppe, hvis det kan lade sig gøre. Lige her faktisk, det ser meget godt ud lige her. Kan vi gøre det? Bum, væk med det der. Og skal vi også lige have fjernet vandet lidt. Vi skal lige have lavet det her jord om, sådan så der er helt fladt heroppe. Det tror jeg lige, vi kan gøre hurtigt. Og lige sætte noget jord sådan her. Det er det, vi gør. Okay. Og det var forkert sat. Vi skal lige bruge lidt mere jord faktisk, fordi så kan vi simpelthen bygge den her gravsten på et fladt område, og det gør det en lille smule nemmere. Oh my god, jeg mangler lige én jord. Okay, come on. Sådan der, og sådan der. Okay, så det vi starter med at gøre, det er jo selvfølgelig, at vi skal have sænket Fly ned i jorden. Og det ved jeg godt, det er super sørgeligt, men det bliver jeg altså nødt til. Sådan der. Alright. Og så lægger vi simpelthen Fly i her. Nej, vi begraver først Fly til sidst. Begravelsen, det er de her ting her til selve begravelsen. Jeg har faktisk aldrig nogensinde begravet en hest i Minecraft før, så I må lige undskylde, hvis jeg ikke er den bedste til det. Så tager vi simpelthen nogle magma blocks, lægger hele vejen ud i kanten her. Det tror jeg, at det vi gør, det er sådan, vi lige pynter til Flys gravsted her. Ej, det er også bare dumt, fordi når man så går på det, ikke, så gør det ondt. Men altså igen, så kan Fly få lov til at se andre mærke den smerte, som Fly følte, da vi forlod Fly i Nether. Det lyder også meget dystert. Jeg tror slet ikke, Fly har sådan nogle tanker, så det lader vi være med. Hvordan gør vi det her? Jeg har ingen idé. Vi skal bruge noget træ, fordi vi skal bruge et crafting table. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg ikke tog et crafting table med, eller hvorfor jeg craftede det her til blocks. Det var lidt dumt, men vi tager lige noget træ her i hvert fald, fordi så kan vi lave et crafting table. Og I kender godt alle sammen regel nummer 1 i Minecraft, det er, at man fælder et helt træ, når man går i gang med at fælde et træ. Og derfor så skulle vi lige fælde det hele. Det var derfor, at jeg lige gjorde det. Okay, så vi går herop, vi bygger et crafting table. Bum, bum, bum. Det ved vi godt, hvordan vi gør. Sådan der. Nice. Okay. Og så sætter vi lige her, og så skal vi se, hvad vi kan lave. Vi kan i hvert fald lave noget guld. Ikke særlig meget. 2 stykker guld. Det var lige, hvad vi havde. Og så kan vi faktisk ikke rigtig bruge emeraldsene til noget. Det er super smart, at jeg tog dem med egentlig. Det ved jeg ikke lige, hvorfor jeg ikke tænkte yderligere over. Nå, whatever. Vi kan i hvert fald bygge noget andet, og det er simpelthen, vi kan lave sådan her. Bum. Okay. Og hvad kan vi så mere? Vi kan sætte den her der. Ja. Sådan der, det er alt for højt op, eller for lavt nede hedder det, ikke for højt op. Kan man sætte den ovenpå sådan her? Det kan man godt, okay, sådan der, perfekt. Men vi har også lapis, vi kan jo faktisk lave lapis her. Okay, vi laver lige noget lapis, det er meget smart det her. Lapisblok, sådan der. Okay, så kan vi simpelthen lave det sådan, at der er lapis rundt om sådan her. Og jeg tror, vi skal bruge noget mere lapis. Nej, vent, det skal vi ikke, skal vi det? Nej, det behøver vi ikke, vi skal bare gøre sådan her. Så. Okay, og så fjerner vi det her hoved igen. Sådan der, og så kan vi sætte en lapis der, og så kan vi sætte den her her, sådan der. Okay, det ser fint ud, tror jeg. I stedet for de her lapiser lige her, så vil jeg faktisk næsten hellere have magma blocks der, fordi det synes jeg er lidt sejere. Sådan der, det synes jeg ser okay ud. Og det vi så gør nu, det er altså at sætte nogle blomster. Vi kan jo eventuelt lige sætte nogle herude og derude, og så gør vi sådan her. Bum, bum. Okay, vi sætter nogle af dem her også. Sådan der. Okay, så det er ikke meget godt ud. Vi skal måske have nogle bagved også, så vi sætter lige. Nu skal jeg tænke mig om, vi har kun en tilbage af den her. Så hvis vi sætter, det er forkert. Sådan der. Hvis vi sætter den der, og vi så sætter 1, 2, 1, 2. Det kan vi godt. Sådan der. Perfekt. Okay, skal vi have noget mere? Jeg ved ikke helt, om vi skal have noget mere. Vi skal selvfølgelig lige have begravet selve Fly i den her kiste her. Jeg ved ikke helt, mangler vi noget det her sted her? Synes I, at der mangler et eller andet? Indtil videre, så har vi bare ikke rigtig så meget mere, vi kan give til Fly. Men det er altså lige det her, som vi har indtil videre. Og det er altså det, vi har at gøre godt med til Fly. Jeg håber altså, Fly han bliver beæret. Nu ser jeg han. Jeg ved altså ikke, om det er en han eller en hende. Er Fly en han eller en hende? Stem lige op i kortet på. Jeg ved ikke helt, om det er venstre eller højre. Men stem lige op i kortet på, hvad I synes, om Fly det er en han eller en hende. Fordi jeg ved det faktisk ikke selv. Den, der får flest stemmer, det bliver simpelthen det, som Fly er. Så I bestemmer simpelthen Flys køn. Sådan fungerer det i Minecraft nemlig.
Okay, men jeg tror bare, vi skal til at begrave Fly. Har vi nogle ord, som vi vil sige inden? Er der nogen, der har noget at sige? Nogen, der vil holde en tale? Nej, okay, jeg er den eneste, der kom til Flys begravelse. Det er egentlig også ret sørgeligt, at jeg står her, og jeg har ikke engang trukket i jakkesættet. Altså, jeg har ikke engang noget jakkesæt. Nå, whatever. I hvert fald, så er det simpelthen Flys begravelse. Jeg vil gerne sige tak for de 5 episoder, du var i live. Det var meget nice, at du var til hjælp, og det var godt, at du gad at holde mig ved selskab. Det sætter jeg stor pris på, Fly, hvis du kigger med op for himlen af lige nu. Og jeg har seriøst aldrig nogensinde holdt en Minecraft-begravelse. Kan jeg få et glas vand eller sådan noget? Nej, okay. Jeg tror i hvert fald, at jeg snakker på alles vegne, når jeg siger, at vi var meget beæret for at have Fly i vores liv, og for at have Fly ved vores side i de her 5 episoder, som Fly var i live i. Har jeg ret, eller har jeg ret? Jeg tror nok, jeg har ret. I hvert fald så var Fly en rigtig god hest, og du vil selvfølgelig ikke blive erstattet, men vi vil forsøge at genopleve dig. Ja, det er sådan, det fungerer. Vi skal i hvert fald ud og have fundet en ny hest. Jeg mener, fundet Fly igen. Ja, fordi vi kan ikke løbe rundt bare sådan på benene. Det er sådan lidt nederen. Men i hvert fald, så skal vi have begravet Fly, og vi ligger simpelthen Flys rester ned. Okay, det lyder meget dystert. Vi lægger sadlen i først. Sadlen ligger vi der, og vi lægger simpelthen selve Fly her. Sådan der. Så er der simpelthen Fly og sadlen ovenpå. Og så lægger vi simpelthen Weed hele vejen rundt om, fordi så har Fly simpelthen noget at spise, hvis han lige pludselig bliver sulten i graven. Derudover så skal Fly selvfølgelig også graves med vores emeraller og noget guld. Nu har jeg selvfølgelig et ulige antal guld. Det var da super irriterende, men det ved jeg faktisk ikke helt, hvad vi gør ved det. Okay, det vi gør, det er simpelthen, at vi lægger en guld der, og så lægger vi en lapis der, så lægger vi en redstone der, og så lægger vi simpelthen den her der. Og så er Fly simpelthen begravet. Det var altså det her, som vi har lagt til Fly. Det var de værdigenstande, vi ligesom har valgt at give til Fly på hans vej videre i himlen. Vi håber i hvert fald på, at hans færden ikke vil være forgæves, og at han vil blive belønnet for hans fantastiske arbejde her på jorden, såvel også i himlen. Amen. Det var min tale til Fly. Og så er det vel også på sin plads, at vi vælger at lægge jord oven på kisten igen. Så det gør vi simpelthen sådan der. Og så skal vi have skrevet et skilt. Vi skal lige have bygget et skilt. Sådan der. Så er der simpelthen blevet bygget et skilt. Og så skriver vi simpelthen sådan der. Vi har simpelthen skrevet til minde for Fly 2019 til 2019 R.I.P. Rest in peace. Og nu bliver det simpelthen nat også, kan jeg se. Det var simpelthen, det er egentlig begravelsen for Fly. Jeg tror godt, at man kan tage hjem nu. Der er ikke flere velkomstdrinks tilbage. Der har ikke været nogen velkomstdrinks. Der er ikke flere gæster tilbage. Der har heller ikke været nogen gæster udover mig selvfølgelig. Men det vil jeg nu lave om på, fordi jeg vælger at forlade dette område. Så tak for alt, Fly. Jeg takker dig for alt. Jeg ved ikke, hvad man mere kan sige. Tak. Hej. Og når det så er sagt, så vil jeg sige tusind tak, fordi I kiggede med på den her episode her af Prank Wars. Der var ikke så meget prank over det. Det var mere sådan en sørgelig episode. Vi fik begravet Fly i hvert fald. Jeg håber, at han blev sendt godt videre på sin vej i himlen, og at han vil have alt held og lykke på sin færden fremover. I hvert fald så vil jeg sige tak, fordi I alle sammen har kigget med. Smid gerne et like, for at Fly vender tilbage fra de døde meget snart. Og så skynd jer også lige ned og abonner på kanalen. Du lader mega nice i hvert fald. Hvis I har lyst til det, så vil jeg blive super glad. Og så kan det også være, at Fly kommer tilbage i hvert fald, hvis I abonnerer. Så hvis I ikke har abonneret endnu, og I gerne vil have Fly tilbage, hvad venter I egentlig så på? Det forstår jeg egentlig ikke helt, hvorfor I ikke har abonneret endnu. Det undrer jeg mig faktisk lidt over. Altså skynd jer lige ned og abonnere, hvis I ikke har gjort det endnu. Og så håber jeg egentlig bare, at vi ses igen på den næste video eller den næste livestream. Hej.